Finansiel regning. Alle har kendskab til finansiel regning i deres hverdag. Du benytter dig af det i forbindelse med din daglige økonomi, ved f.eks. budgetregnskaber, boliglån, SU-lån med mere. Det er vigtigt, når du skal optage et lån i din bank eller andre forbrugslån, at du sikrer dig en afdragsordning, som passer til dig og din økonomi. Du skal huske at være ops på både fordele og ulemper ved de forskellige lånetyper, som findes. Du skal kort sagt finde den lånetype, som passer til dig, når du gerne vil optage et lån. Jeg har i min opgave beskæftiget mig med 3 lånetyper, og dem vil jeg komme lidt ind på nu. Annuitetslån. Det er der, hvor ydelsen er den samme igennem hele afbetalingsperioden, og disse lån er gode, hvis man gerne f.eks. investerer i en ny bolig eller foretager et realkreditlån i sin bank. Dog kan der findes nogle undtagelser for skæve annuitetslån, men det er ikke dem, jeg har været inde på i min opgave. Serielån. Det er et lån, hvor du betaler det samme afdrag, indtil du får indfriet din gæld. Fordelen ved dette er, at du er sikret en fast afdragsordning med det samme beløb igennem hele forløbet. Fastlån. Denne lånetype gør, at du ikke afdrager på lånet, men kun betaler renten i dine terminer. Du betaler først det fulde beløb, når dit lån skal indfries, efter den nævnte løbetid, som eksisterer på lånet. Denne metode kan være en fordel, hvis løbetiden er relativt kort, og du har sparet pengene sammen, når lånet skal indfries. Amortisationsmodellen. Du bruger dette værktøj til at lave en plan over dit lån. Du kan beregne dig frem til slutkapitalen, hvor meget renten er på igennem forløbet, samt overblik over dit afdrag og hvor mange terminer du er med at indfri din gæld. Det er et godt overblik at have over din fremtid med hensyn til afviklingen af dit lån. Kort sagt en god plan at lave, når du optager et lån. Som i eksempel for min opgave kan man illustrere, hvordan man kan se ændringen, fra man har optaget lånet, til man får betalt den sidste termin. Jeg har dog kun lige taget et lille udklip med her i PowerPointen, bare lige for at illustrere, hvordan man beregner sig frem til sin nye saldo. Man beregner sin restgæld ved at tage sin startkapital, det vil sige saldoen, minus med afdraget, og så finder man frem til sin nye saldo, det vil sige slutkapitalen til allersidst. Det gør du så igennem alle dine terminer, indtil du til sidst har fået indfriet lånet. De forskellige renter. Du skal altid huske på, at penge koster penge. Så når du optager et lån, vil der være ekstra renter, der også skal betales sammen med det lån, man har optaget. Der findes forskellige former for renter, som f.eks. gennemsnitlig rente. Den udregnes på følgende måde. R er lig med N, det vil sige kvadratroden, af de mange renter, man nu har, det vil sige, hvor mange terminer man nu har. Og de renter ganger du så med hinanden, hvor du til sidst minuser med 1. Det er meget vigtigt, at du bruger den her formel, så du ikke bare benytter dig af den sædvanlige metode, når du skal udregne et gennemsnit, det vil sige, at du bare lægger alle renterne sammen og dividerer det med, hvor mange antal renter der nu er. Det må du ikke, fordi så vil du ikke finde frem til det rigtige beløb. Så det er vigtigt, at du sætter den ind i den her kvadratrod, i stedet for at minuser med 1. Den effektive rente, den udregnes med formlen I er lig med 1 plus R opløftet i N minus 1. Og den her udregning, den bruges til at illustrere, at man kan sige, jo kortere der er mellem dine terminer, jo højere er den effektive rente. Og den formel bruges selvfølgelig til at udregne den effektive rente. Det var kort fortalt om finansiel regning, og det her er også afslutning på min opgave. Så nu har jeg kommet med en forklaring på nogle forskellige lånetyper, og hvordan man laver en plan over udviklingen af sit lån.